Ville, jeg synes, man er en vatpik, ikke? Altså, jeg har mere respekt for Pia Kjærsgaard. Det er stort set den samme forståelse, jeg har for konservativt. Jo, altså, Carter, han er jo super karismatisk, og han er super god til at snakke. Altså, det er mit indtryk. Jeg har ikke undersøgt så meget andet end Dansk Folkeparti, altså, men ikke nogen helt dårlig politik.